bænken, der sidder en glad fyr over omkring Silkeborg. Han hedder Jørgen Bertelsen, og han synger, og han snakker. Han har været gæst her i mit program lidt tidligere i dag, hvor vi fik en snak omkring hvem han er, og lidt omkring tankerne og ideen til det her musiknummer, som han netop nu er ude med, der hedder Jeg er i dit TV. Men lad os først lige starte med at få en lille snak med Jørgen omkring hans altid glade og meget imødekommende væremåde og personlighed. Og så efter den, så hører vi så hans indtil videre første sang, nemlig den, der hedder Jeg i dit TV. Afsted med Jørgen Bertelsen. In the mix, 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 in the mix. Det er en rigtig stor fornøjelse for mig musikalsk at byde velkommen til min næste gæst. Han har taget turen helt fra Silkeborg for at være med her i mit program i aften. Stor fornøjelse og stort velkommen til dig, Jørgen Bertelsen. Jamen tak for det, Mette. Jeg var meget beæret over at være med i dit Mette-mix, som har eksisteret i over 20 år jo. Ja, det er fantastisk. Altså, vi startede i 89, så ja. Det er sådan en dinosaur-ting, ja. Jørgen, du har et program, som jo kører i Jørgens Corner, som kører over på en lokalstation i Silkeborg. Ja. Ja. Og i den forbindelse, så ved jeg over sommeren, P3 fik forfærdelig meget fat på dig. Mm. Så pludselig så blev du jo altså en fast bestanddel i noget morgenradio. Fortæl lige lidt om det. Jamen altså, det var fordi morgenværterne, de synes jo, jeg var lidt sjov. Fordi jeg har jo en lidt anderledes måde at starte min tv-udsendelse på. Og det er sådan måske lidt Kim Schumacher-agtigt. Selvfølgelig ikke 100%, men også med min egen stil, ikke? Og det synes de, det var lidt sjov. Og så faldt de jo over mine programmer på YouTube. Og så synes de jo, hold op, jamen det må vi lige bringe lidt af, fordi han var jo lidt sjov. Du får meget på jo, du er ikke sådan en enkelt gang. Nej, jeg er nok blevet bragt 30 gange, tror jeg, mere eller mindre. Altså det var virkelig, og de inviterede mig jo også over i Godmorgen P3, faktisk sammen med Ole Henriksen, hvor jeg skulle interviewe ham i deres program. Yeah. Og det synes jeg faktisk var lidt stort, fordi det er jo trods alt deres program, og så alligevel så skulle jeg lave interviewet med Ole Henriksen. Så fik du sendetiden der? Ja, det gjorde jeg faktisk, så det var lidt vildt. Og så... Men du har jo også den der glæde og den der sådan afsmittende humør kørende. Er det ikke det, de er faldet for, tror du? Jo, altså jeg tror, det er meget det der med min livsglæde på skærmen. Og det er jo også det, jeg gør rigtig meget ud af over for mine seere, det er, at de skal nærmest føle, at jeg sidder inde i stuen hos dem og underholder dem. Og så jeg prøver, jeg ved godt, det er umuligt, men alligevel så prøver jeg så godt, jeg nu kan, på at ligesom nærmest hive dem ind i skærmen. Det der nærvær, det synes du er vigtigt. Ja, og fordi der er ikke så mange andre, der gør det. Og så synes jeg, jamen, altså nu er jeg jo sådan, at jeg kan godt lide at gøre noget, der er lidt anderledes og prøve kræfter. Så kan man selvfølgelig, ja, så er der nogen, der ikke kan lide en, og så er der nogen, der elsker en. Så vil det jo altid være, når man gør noget, der er lidt anderledes. Men altså, det er jeg altid villig til, og jeg synes, det er rigtig sjovt at gøre det. Men hvordan kom den her sang så i spil? Jamen, det var så fordi, at jeg havde en i studiet, som jeg interviewede, og han var jo så producer, og så luftede jeg lige for ham. Det kunne da faktisk være sjovt at lave en sang i forbindelse med nu, når P3, jeg synes, jeg var lidt sjov og sådan noget. Og jeg har jo faktisk også været i Natholdet på TV2 jo. Ja, hos Anders Breinthold. Ja, og sammen med LOC og så videre. Altså, godt nok var jeg ikke med i studiet, men de viste klip og snakkede om mig. Det var rigtig, rigtig sjovt. Og så på den måde, så gjorde vi sådan set det, at vi blev enige om, at jamen, så skulle vi lave et eller andet sjovt nummer i forbindelse med min tv-karriere. Og så, jamen, så blev jeg inviteret i studiet, og så lavede vi en masse optagelser. Det var så Henrik Skriver, der er producer for sangen. Og så har vi jo sat og leget lidt med det, og så er det jo så blevet til den sang, som jeg har kommet med nu her, som hedder Jeg i det TV. Og det er faktisk i mit program absolut første gang, du optræder med den på fjernsyn. Jamen det er det faktisk, så det, ja, det er jo stort. Og det er en premiere. Ja, det er en premiere, og når det skal være stort, så skal det være med i Mette's Mix, ikke? Ja, selvfølgelig. Ja. Og det er jeg glad for. Jeg synes, det er så dejligt. Og det var ikke så længe, så serverer vi den for jer derude, så I faktisk kan opleve jeren på den absolut munter og glade sangmåde her. Når så at vi snakker tv, vi snakker Silkeborg, vi snakker lokalkanal osv., så kom du fra en helt anden verden. Prøv at fortælle, hvad du lavede før. Jamen altså, ja, altså jeg har været disc-jockey i 10 år for eksempel, så jeg har jo på den måde haft kontakt til et publikum, hvor jeg spillede på mange forskellige store diskoteker, og små diskoteker selvfølgelig også. Og så har jeg også lige været rette i verden en meget kort periode faktisk på Rette Skive. Men ellers så har jeg faktisk bare været sådan en operatør, der arbejder på en fabrik, faktisk flere forskellige fabrikker, så det har ikke så meget med hinanden at gøre. Men jeg har bare altid haft den der lyst til at ligesom komme ud til nogle seere, eller nogle lyttere, eller et eller andet. Fordi jeg havde et eller andet, jeg synes, det kunne de godt bruge. Det følte jeg i hvert fald selv. Og så var det jo sådan, at jeg tilfældigvis mødte Carl Erik Laversen på Silkeborg Regional TV. Og jamen, så var det jo sådan, at det var lige ved juletid.
Og så synes han, at jeg skulle lige prøve at sende en hilsen til nogen af serien derude, sådan en lille julehilsen. Ja. Og så synes han åbenbart, at det var ganske godt, så han sagde til mig, at jamen vi skal lige prøve at se, om du kan lave et eller andet program. Og så fik jeg faktisk lavet et par programmer, og det synes han faktisk var ok, og jamen, så fik jeg min eget talkshow. Og så har det kørt lige siden i de sidste 2,5 år. Mm. Og nu er det jo sådan, så her i aften, der bliver du jo præsenteret på Kanal København og Kanal Hovedstaden. Mm. Så nu er du jo simpelthen rykket over på den anden ø. Hvordan er det så? Er det okay? Jamen, jeg elsker jo at komme i hele landet, ikke? Altså uanset hvor det er henne, ikke? Så er det jo fedt. Mm. Og jeg er jo altid glad for lige at komme en tur til København og komme ud til de københavnske seere. For dem er der jo rigtig mange af. Det er jo det, der er, og det er simpelthen en fornøjelse, du er her. Ja. Nu er du jo så udkommet med det her ene nummer, man kan finde det inde på YouTube og så videre. Ja. Men ligger der mere musik og venter? Altså, har du allerede nye projekter i skrivebordskuffen? Altså, jeg tror faktisk, jeg laver et nummer mere, ja. Det bliver måske lidt noget anderledes noget. Nu er jeg jo ikke jordens bedste sanger, det vil jeg godt tilstå, det er jeg ikke. Men jeg synes alligevel, det er sjovt nok som tv-vært at så komme ud med en sang også, og det ser man jo også gang på gang. Rigtig mange for eksempel kendte mennesker, som for eksempel er stand-up komikere eller jamen altså alle mulige ting inden for showbiz, lige pludselig så kommer de med et eller andet nummer, og det er ligesom om det hænger lidt sammen mange gange, ikke? Du kunne godt være fristet til en toer. Jamen det kunne jeg faktisk godt, ja. Altså det er lidt sjovt, altså lytterne skal selvfølgelig ikke forvente, at det bliver jordens bedste stemme, der kommer, fordi det bliver det ikke. Du må rappe dig lidt igennem. Altså rap, det kan nogenlunde gøre, ikke? Men sangmæssigt er ikke så god, det må jeg altid stå. Men jeg tror, at lytterne, de måske kan bære lidt over med mig, og så synes det er nok sjovt nok, og det lyder måske som nogenlunde, ikke? Det er rigtig hyggeligt. Jeg synes faktisk, det er mundt, der er glad musik, så vi vil godt høre noget mere. Ja. Nu kunne du så være, at du sad og tænkte lidt over derhjemme, det der med syngende tv-værter. Ej, jeg gør det ikke endnu, men det kunne komme en dag. Jeg skal tænke meget over det, vil jeg sige. Men, og gør vi det, så bliver det selvfølgelig med crewet her. Altså producer, PA'er, alt hvad vi har her skal være med. Så det kunne godt blive lidt af en fest at lave sådan en sang der. Og jeg kan jo se, at det har givet dig gode oplevelser. Så, nu er jeg kommet i Mettes mix jo, ikke? Ja, altså, og så kommer jeg over og besøger dig, hvis det er. Ja, det er jo det. Ej, det kan jeg også gøre uden sang, kan jeg ikke? jo, det kan du faktisk. Det kan du sagtens i hvert fald. Men jeg synes faktisk, du skal lave et nummer. Det synes jeg faktisk, du skal med det. Jeg vil tænke over det. Jeg tror, du vil passe godt til dig. Jeg vil tænke over det, ja. Sig mig, Jaren, turen går tilbage her i aften til Silkeborg, og du har din hverdag og dit liv derovre med dine søde familier. Du har børn, du er også familiefar. Mm-hmm. Ja, og når så der er en lille smule fritid tilbage, hvad gør du så? Jamen altså, så kan jeg jo godt finde på at gå hen i en tøjbutik og lige kigge på en lidt beton i tøj. Ja. Det er jo altid dejligt at få lidt tøj, jo. Men du står jo også her så flot, jo. Ja, det er jo det, jo. I betonet tøj. Så du er en af de der mænd, der farer ud og ind af butikkerne. Du er en af de mænd, kvinder godt kan holde ud med på indkøb. Det ved jeg nu ikke. Men altså, jo, en gang imellem. Ja. Men altså, ellers så... Jamen, jeg hygger mig sammen med min familie. Jeg er jo lidt af et familiemenneske også. Jeg har jo to dejlige piger, Isabella og Daniela, som jeg elsker himmelhøjt, selvfølgelig. Og hunde. Og hunde også. Jeg har også to Cavalier King Charles Spaniel hunde, plus jeg har jo 8 fugle, og jeg har jo også akvarium med fisk. Så der er jo masser af inspiration til nye sangtekster, kan jeg høre. Ja, altså jeg behøver så bare at kigge i dyrenes verden, så eller kigge derhjemme. Ja, altså jamen, der er jo altid et eller andet, man kan finde på, når man går rundt i dagligdagen, så kan man jo egentlig sådan bare lige sige, man kunne måske skrive en sang om lige den episode eller et eller andet. Ikke? Inspirationen ligger jo mange veje. Jeg har faktisk egentlig skrevet en tekst til en sang. Det gør jeg faktisk her for ikke så lang tid siden. Men altså, det er nok ikke noget, der sådan lige bliver lavet forløbet, men altså, en gang i fremtiden, altså, mit mål er måske at få den lavet i løbet af næste år. Lover du kommer igen, Jaren? Jamen altså, jeg selvfølgelig kommer der i Mets Mix, hvis jeg bliver inviteret, jo. Det bliver du. Så det er jo klart, jo. Det kan jeg love dig, du bliver. Og så vil jeg lige afslutningsvis høre, er der et sted, man kan gå hen og få lidt yderligere information, måske også om Jarens Corner? Ja, hjemmeside? Jeg har jo desværre ikke nogen hjemmeside. Jeg gør jo meget ud af Facebook. Det må jeg så ærligt tilstå. Så jeg har selvfølgelig en Jarens Corner på Facebook. Det er perfekt. Hvor man kan se udsendelser og lidt billeder en gang imellem og sådan nogle ting. Ikke? Men ellers kan man bare skrive Jaren Bertelsen på YouTube, og så kommer der jo sådan set en hav af udsendelser og rigtig mange spændende ting. Men Facebook er god, jo. Der kan folk også gå ind og sende dig en besked. Ikke? Ja, og så kan man også nå ud til rigtig mange mennesker på den måde. Så jeg bruger faktisk Facebook som en form for platform, også YouTube. Altså de to ting, de er rigtig vigtige for mig for at nå ud til mange mennesker, og jeg synes, det er et godt netværk. Det er gode værktøjer. Ja, det er rigtig gode værktøjer for folk, der ligesom vil ud med et eller andet. Og det vil jeg jo gerne jo.
Og det kommer du her i mit program i aften. Og med kort øjeblik, så skal vi tage rigtig, rigtig godt imod Jegens første nummer. Et danseglad hit, synes jeg godt, man kunne kalde det. Og alt imens, så skal jeg jo sige farvel til dig og ønske dig god tur hjemover. Og så endnu en gang mange tak, fordi du lagde vejen forbi mit program i aften. Jamen altså, jeg er meget bedre over at være med, så tusind tak for det. Du er sød. Ha' det godt. Og skulle vi så prøve at høre den. Det bliver munter, det bliver glad, det bliver skønt. Jeg er i dit tv, afsted her med Jegen Bertelsen. Det fantastiske øjeblik starter lige netop nu til alle jer super seje seere ude foran skærmen. For i de næste magiske multiminutter vil jeg føre ind i de kendtes verden. Så tune ører og øjne godt ind, for nu begynder det. Til virkeligheden, du skal bare ture og tro på det og føle det ud i livet, uanset hvad andre mener om det. Husk på, at dem, der går forrest, er dem, der baner vejen. Så derfor, smil til livet, og livet vil smil til dig. Gør det. Super tjekke minuttet er næsten gået, og jeg må forlade studiet for denne gang. Men I må holde jer munter og passe rigtig godt på hinanden. Hej så længe.